Som er med i Sunshine Band. I har lige vundet HGP 2016. Havde I regnet med det? Nej, det havde vi i hvert fald ikke. Det var så fucking syret, altså. Det er så fedt at stå her i Odense og vundet det hele. Det er jo sindssygt. Ja, og som du selv sagde, I blev nummer 2 i sidste år, altså. Så det, altså, det lå lige til højre ben næste dag, I skulle vinde. Yeah. Men alligevel, så, så var det jo ikke... Så var I jo op imod tre rigtige, eller to rigtig dygtige bands, altså. Ja, men der var tre gode sange, synes jeg. Så det var en tæt konkurrence, men vi har vundet, og det er så fucking syret, mand. Hvordan skal I fejre det? Jamen, vi skal spise, og så skal vi fejre det i en stor stil. Og hygge os, og musik er være glade. Og hvis der er folk, kommer ind og snakker med os, så det skal være velkommen til. Kom og snak med os, og følg næs sammen med os. Det må jeg rigtig meget gerne. Hvordan var fornemmelsen, da I blev råbt op? Det er svært at sige, men jeg er så glad, som nogen kan være. Altså, det er jo, jeg kan smile og græde samtidig. Jeg kunne lave flik for hænder og gruppe. Jeg kunne lave samtidig modtale. Jamen, jeg kunne det hele. Nu skal HGP jo holdes over ved jer næste år. Ja. Har du gjort dig nogen tanker om det? Nej, det havde jeg faktisk ikke, men jeg synes, det er fedt, at I skal holde over hos os. Så det er så det er rigtig fedt. Og så vil jeg gerne sige rigtig hjertelig tillykke til hele Sunshine Band. Det var super fedt. Tak. Jamen, jeg synes også, det var fedt. Og tak til jer, og tak til dem, der har stemt på os. Det er jo fantastisk.